Men jeg ligger selvfølgelig i sofaen og tænker, jeg vil gerne have en ordentlig rolle på film. Det får jeg ikke. Så må jeg selv skrive den. Men problemet bliver bare, i det øjeblik, man tænker, du er klar, du har skrevet ud for dig selv, så står man pludselig, jamen, hvem er jeg? Jeg ved, du er der. Bergmann. Du er farlig med nu. Farlig fedt. Og hvor var I hen under krigen, hva'? Hvor var du kaldt, hva'? Mit navn er Christian Halken. Jeg er skuespiller og manuskriptforfatter på filmen Rom. Altså, processen har været sådan, at jeg faktisk begyndte på det der manuskript for, er det 8-9 år siden? Ja. Og så var det ude hos Toolbox, et andet produktionsselskab, første omgang, og så gik der et stykke tid der, og så... Altså, sagen er, det har været et mareridt, jeg skal sige som det er. Det er et mareridt, fordi man tror altid, det er en øjeblik, som nu kører det her. Nu kommer vi igennem, og Filminstituttet gav meget hurtigt penge, og vi fik udviklingsstøtte og hist op og kom herned og tænkte, der er på, hvor vi kører her. Så gik der et halvt år, så var det ikke det, der ikke var i vejen med det manuskript. Og så faldt det helt fra hinanden og tænkte, nå, nu bliver det så åbenbart ikke. Og så kom Motorfilm ind over. Og så kom Torbe ind over. Okay, så kunne det så igen. Men det, der var interessant, og så fik vi så lavet filmen i sidste ende gennem markedsordningen. Men det, der er interessant ved det, det øjeblik, man skriver et manuskript, for det øjeblik, man har skrevet det. Og det letteste er, når man sidder hjemme, eller ikke det letteste, men i det øjeblik, du sidder hjemme i din computer, så har du fuld kontrol. Og manuskript er jo ikke det, som jeg skrev i sin tid. Selvfølgelig er det grundlaget, er det der. Så har du fuld kontrol, og resten af processen er afgivelse af kontrol. Du mister kontrol. Og det er det, jeg synes er sværest. Fordi hvornår drukner du så meget i dit eget projekt, at du ikke kan genkende det? Har jeg overhovedet noget med det her at gøre mere? Fordi når man sidder omkring et bord, og alle har en mening, jamen vi kan jo også blive uenige om et eller andet, hvor vi ser en film eller et eller andet. Det er godt, når jeg synes, det er dårligt nok. Der kan man se, altså. Så det er det, jeg synes har været sværest. Altså også, hvornår indgår man et kompromis for meget. Jeg synes bare, det er en diskussion værd, for det er et spørgsmål om, at man siger, er der ikke nogen, det kan godt være, der kommer en eller anden ung fyr ind, eller en kvinde, og siger, jeg har et skide godt manus, som er dybt, dybt originalt, men det er kun dig, der kan se det, for du har det inde i dit hoved, jeg kan se det her genialt, så sidder der en overfor dig, men jeg kan ikke se det. Jeg tror ikke på det der, hvorfor skal de gøre sådan, hvorfor skal de gøre sådan, det ved jeg ikke. Men jeg ligger selvfølgelig i sofaen og tænker, jeg vil gerne have en ordentlig rolle på film. Det får jeg ikke. Så må jeg selv skrive. Og så kan man sige, jeg kan ikke tabe ved det. For på den ene side, så kan man sige, får du lykkes det, så er det perfekt. Lykkes det ikke, så kan folk måske sige, jamen gør du noget selv? Ja, det gør jeg. Så jeg kan ikke tabe ved det. Der er to ting med enten en god eller sådan dårlig. Altså jeg vil gerne have en 22-årig, kan se den her film. Og sige, jeg synes, det er en god film. For ellers, er det en dårlig, ellers mener jeg faktisk, en dårlig film. Det skal være eksistentielt, det der. Det skal ikke bare være, her har vi to gamle mennesker. Nu skal vi lige se en film om, hvordan det er at være gammel. Nej, jeg vil gerne have alle... Du forstår, hvad jeg mener. Altså, for jeg kan jo godt se en film, der er lavet for unge mennesker i begyndelsen af 20'erne, og sige, hold kæft, en god film. Jeg kan godt se Christopher Nolan og sige, kæft, det er en god film. Jamen, det er da ikke din generation. Hvad? Jeg synes bare, det er skide godt. Ma allora lei parla italiano. Beh, sì. Anche suo marito parla italiano. No, quindi puoi dire quello che vuoi. Hvad siger han? Du har været heldig. Du har fået gaflet sådan en som mig. Yes, lucky potato. Altså, hvis du tager London, så bliver det meget Dickens gråvejr. Det er ligesom der, vi har. Paris, det er kærlighed. Og det er ligesom det, man tænker, og det er jo fint. Men så er der Rom. Jeg synes, at Rom har både lyset og mørket. Og Rom har også kunsten. Og så vil jeg sige, når der er frokost på et filmsæt i Rom, så er der altså frokost. Så er det ikke en lille dum sandwich og noget massadormix. Det er frokost, der går en time med. Problemet er så, at man er fuldstændig smadret efter frokosten. Det er sådan noget andet. Siger det der manuskript, jeg arbejder på de 8-9 år og har været smidt af røven til, fordi jeg tænkte, det bliver ikke, eller... nu gider jeg ikke mere, og som sagt, Niklas har kæmpet meget for det, og så, når på et tidspunkt så var den helt væk. Vi fik nej fra instituttet på et tidspunkt, og nu kan den ikke mere. Så blev den så samlet op igen. Og, altså, hvor det er et livsprojekt, en livsstrøm, man siger, okay, det lykkedes rent faktisk at skrive et manuskript og få det lavet, og få det finansieret. Det blev rent faktisk, altså det er en drøm, der pludselig går i opfyldelse.
Du kan drikke til du sejner, og så alligevel så er du frisk som en havn om dagen efter. Altså nej, så meget fik jeg da heller ikke. Åh, det gjorde du altså. Hva? Nej, jeg drak da ikke særlig meget. Så siger vi det.